Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag der skal vi ud og løsspringe Krølle og Gandhi. Og jeg glæder mig sygt meget til, fordi Gandhi han er jo en dressurhest. Og ja, det bliver bare spændende at se, hvordan han reagerer på det. Så jeg tænker bare, at vi ses nede på ridebanen. Nu er vi kommet ned på ridebanen, og vi har fået sat spring op, fordi vi skal ud og løsspringe. Og jeg glæder mig til at se, hvordan han er, fordi han er jo dressurhest og ikke springhest. Gandhi! Så er han så dum. Hop! Hop! Ej. Gandhi? Hop! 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 Dygtig! Hey! Hop! Hey! Nej! Ja, kom! Kom! Dygtig! Dygtig! Hey! Hop! Hop! Ja, kom! Hop! Hey! Ja! Hey, ja! Hop! Ja! Hallo, det er min pisk. Huh? Ja. Nå, okay. Krølle. Ja, kom. Hop. Hold da op. Nej, okay. Hey! Hop! Nej! Hey! Klump! Huh? Dygtig! Hov! Nej! Huh? Det ved jeg ikke! Hun gider ikke. Hop! Kom! Ja! Yeah. Hey, kom! Hun kan ikke helt måle afstanden. Det var simpelthen alt for i dag. Tusind tak for at I så med på den her video. Husk lige at like og subscribe, hvis I godt kunne tænke jer at se mere af det her. Og så tænker jeg bare, at vi ses i næste video. Hej.